Hallo? Er det dig, der er Julie? Julie! Jeg tror ikke, det var noget sur. Hvor er min damer? Er det Signe? Hvorfor tager du Signe? Hvorfor tager du Signe? Hallo? Jamen, det er hende der. Det er han, han. Hvorfor tager du Signe? Hvorfor tager du Signe? Giv mig, hvorfor tager du Julie? Julie? Ja, giv mig, hvorfor tager du kat? Julie har fed lår. Det har jeg ikke godt. Det passer godt. Hallo? Det kan godt sådan, altså. Er det fej nu? Hallo? Hvad kan du sige? Kan de gøre det der igen? Hvad kan du have der på der? Jeg har lagt hår. Hvad er det hele? Nej, han filmer ikke sådan, ikke? Jeg kan bare se dem på YouTube i morgen. Lad nu da! Du skal se det på YouTube! Eller tager vi det i byen, eller hvad? Lad nu da, Bettina. Hvorfor skal du være skidelig? Kedelig, jeg gider gerne filme mig. Hvem siger hvad? Hallo, er du der?